Hvad siger der for, mand? Undskyld. Du tabte en pung! Wow. Er det sådan, du bruger dit held, Elias? Hvem er du? Hvad vil du her? Prøv lige at læse din besked. Din besked. Jeg står ikke. Hvad går det her ud på? Du skal ikke tage mine penge. Elias, prøv lige så på mig. Nå, du skal ikke læse kontrakt. Kontrakten? Hvilken kontrakt? Hvad forbinder du med at låne, Elias? Jeg bare låner det på tide. Betaler tilbage senere eller andet. Og det er det, jeg er klar for dig nu, ikke? Det hele? Alt. Det er jo alt, hvad jeg har. Det er også alt, hvad du har lånt, ikke? Prøv at give mig en chance til. Elias, det er bedst, at jeg kan stoppe med slejen og gode, ikke? Ha' en god dag.